Velkommen til Assassin's Creed. Jeg ved godt, at jeg skulle have lagt noget, hvad hedder det, Tomb Raider ud i dag. Men det gad jeg simpelthen ikke. Jeg magter ikke det spil. Som man nok kan se på skibet, så er det sådan set maxopgraderet. Jeg har spillet det her spil i, ved jeg ikke, en uges tid efterhånden. Altså, jeg har jo gennemført det to gange før, så jeg kender det rimelig godt. Åh, for satan, den der ordre, skal blive seriøst det? Okay, min keypad følte lige for disconnect. Okay, er den tilbage nu? Ja, lige et øjeblik. Sådan der. Det må I lige undskylde. Min keypad, den er ret fucked, den disconnecter nogle gange. Så sådan, nej, nu gider jeg ikke mere. Og så er den der bare ikke. Det var ham der, og Marker Fett derovre, vi lige skulle flække. Hvad hedder det? Jeg har lige her for 2 minutter siden. Det er nok lidt mere, men 5 minutter tid siden. Der fik jeg opgraderet min Mortars til det anden bedste. Fuck, de syge hoved, kan vi så se. Level 29 fik vi skadet 40% i et skud. Og det var ikke engang overdrevet godt skud. Sådan. Det var okay. Mit panser er maksimum, og mine kanoner er anden mest. Grunden til, at jeg ikke har max opgraderet, det er kun fordi, jeg mangler tegningen. Jeg har så heller ikke lige ressourcen til det nu, men det har jeg haft. Så easy er det, når man har det vildeste af det vilde. Så har jeg lige scoret mig tegningerne til, hvad hedder det, elite drejekanoner. Det vil altså sige dem her. Og så er det ikke, at de skader mere, når jeg skyder med dem på det her tidspunkt. Så er det, når jeg skyder et skib med dem, og så, hvad hedder det. Og så, I ved, altså holder shift nede. Når det så er elite udgave, så skal man bare holde shift nede, så vidt jeg husker. Det var første gang, jeg var spillet, der fik jeg dem. Så når man har med elite, så skal man bare holde shift nede, så skyder den bare, altså sådan 12 skud eller sådan noget, sådan, og der er, hvis skal skyde der og der og der, altså man holder den bare nede, så flækker den bare løs. Det er fuldstændig syg i hovedet. Jeg ved ikke, hvad fanden. Og jeg håber virkelig ikke, at I kan høre min mus alt for meget. Det kan nok ikke helt undgås, fordi at jeg klikker ret meget, når jeg spiller det her spil. Og sådan er det bare, altså. En eller anden ting, der bare er i det her spil. Ud med dig. Jeg tror lige, vi har kravlet om på den rigtige side. Sådan der. Sådan der. Så kører det. Bum. 150 stykker jern. Lækkert. Men jeg er blevet totalt fanget af det her spil igen. Og hold kæft, hvor jeg elsker det, mand. Det er så lækkert. Og nu er der jo ikke så lang tid til, hvad hedder det, Assassin's Creed Unity kom ud. Der var også et eller andet pis, men det var vist... Så vidt jeg har forstået, så er det til de gamle konsoller, altså til PlayStation 3 og Xbox 360. Og selvfølgelig til computer. Men det, altså, det kører på samme engine som det her, så der er ikke en stor grund til at købe det. Man får selvfølgelig en ny historie, men det er det. Altså, ja. Så jeg tænker mig at købe Unity, lige snart det kommer ud. Det gør det den... det kan jeg faktisk ikke huske. Jeg tror nok, det er i december, men jeg er ikke helt sikker. Det er jeg faktisk ikke sikker på. I kan lige kigge ind. Jeg har 150 stykker jern. 803. Jeg har lige solgt alt mit stof, bare fordi jeg følte for det. Og så har jeg lige solgt det der. Og så har jeg 20.000. Det er ikke vanvittigt meget, men jeg har også lige købt noget. Så. Og så har jeg lige sendt min flåde ud på jagt i Europa. En ting, der er lidt underlig, det er, at den kan huske, hvad min flåde består af, når den ikke kan huske resten. Wow. Når den ikke kan huske... What the fuck? Fuh, de har meget metal, dem der. Jeg flækker dem. Jeg ved ikke helt, om mine kanoner kan hamle op med de der bøskale. Nå ja, jeg har ikke engang købt elite kanoner. Jeg sad bare sådan lidt, hvorfor fanden virker de der elite kanoner ikke? Nå ja, jeg har ikke købt dem nu. Jeg har kun fået låst op for dem. Nå, endnu mere grund til at få låst op for dem. Jeg mangler dem allerede. What the fuck? Kan jeg helt seriøst flække et level 36 orlovsskib? Uden det helt store besvær? Og så... Wow, der var sådan en klippe. What the fuck? Er du ikke død endnu? Og så skal jeg satan ralle mig nok sørge for, at du dør. Fuh, det der orlovsskib derhenne, det skader meget. Nå, jeg skal lige have noget liv, så vi nakker lige den her. Ja, som I kan se, så er orlovsskib, de er ret store, så... Wow, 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 wow.
Makker fedt, hvad fanden skulle det til for? What the fuck? Jamen, jeg falder bare lige ned. Det føler jeg lige for. Jeg falder lige lidt ned. Okay. Men jeg glæder mig virkelig meget til Unity. Der er bare et minus. For at kunne køre det i 1080, altså Full HD. Med en OK framerate. Og når jeg siger OK, så tror jeg nok, at de mener 60. Jeg ved det ikke helt. Men OK framerate, Full HD og på Ultra. Så skal man minimum have et 780'er grafikkort, foreslår de. Så ja, jeg er ret fucked. Jeg har en 770'er, og det er noget så rigeligt indtil videre. Men ja, i det nye Unity, det bliver sgu lidt af et problem. Så jeg har kigget lidt. Jeg har først fundet ud af, at min skærm er 95% HD. Så der mangler faktisk lige 5 pixels. Jeg mangler 30 pixels per et eller andet. Mit skærmformat er i hvert fald 1620x1050. Og det normale er jo 1920x1080. Så det er faktisk ikke engang fuld HD i mit skærm, hvilket jo nok gør, at jeg kan have en lidt højere framerate, fordi at den har lige knap så meget at kæmpe med. Jeg prøvede nemlig til NPF, der havde brugt min fars skærm. Og den var der med fuld HD. Og der kunne jeg nemlig mærke, at i Battlefield, der var min FPS droppet med 30-40 stykker eller sådan noget. Og det er ikke fordi, det gør det helt store, men det er bare, hvis min FPS ligger på 30 i Unity med Ultra. Og hvis der, eller hvis nu vi siger, at jeg sætter den på Ultra. Og så på grund af, at jeg ikke har den i fuld HD, så kan det være, at min FPS stiger med en 30-40 stykker. Så kan det være, at den kører måske med 10 FPS, og på grund af, at den ikke er fuld HD, så er det måske 40 FPS. Så på det punkt er det faktisk okay, at det ikke er fuld HD. men jeg har faktisk kigget på nogle nye skærme, fordi at dem jeg har, de er kun 60 Hz. Så jeg har lidt overvejet at købe nogle på 144 Hz og fuld HD, og så er de samme størrelse, som jeg har nu. Det er 24 tommer. Så jeg ved det ikke helt. Men det er også bare, hvis jeg køber HD, så har mit grafikkort jo problemer med at kunne følge med. Og så har jeg kigget på grafikkort. Og umiddelbart så tænkte jeg en 970'er, fordi at den nye 980'er, altså en verdens bedste, det er skingerne sindssygt dyrt. Det stod, altså det er billigere end forventet. Jeg troede det ville koste 8.000. Det koster 4.600 et eller andet, så vidt jeg lige husker. For den jeg har kigget på. Jeg har kigget på Gigabytes udgave af den. Hvad er det? Og hvad hedder det? Ja, der er det sgu lidt dyrt. Så jeg ved det ikke helt. Og så kommer jeg sgu også i tanke om, at hvis jeg køber et nyt grafikkort, så skal jeg også have en større strømforsyning. Fordi den jeg har, det er en 750 watts strømforsyning. Og så er det sådan et, ja, så er jeg sgu i tvivl om, den rigtig kan følge med. Hvis den skal drive et motherboard, der er noget så voldeligt, og to heavy grafikkort, så bliver det, så bliver den sgu sat på prøve. Og så var jeg inde og kigge på strømforsyninger. Det var, der blev jeg faktisk lidt overrasket. Det var lidt billigere end forventet. Jeg tænkte umiddelbart, at det så er vi vel op i næsten 2.000 eller sådan et eller andet sindssygt. Nej, 1.200 kunne man få den for. Det var sådan 1.000 watts. Jeg ved faktisk ikke, om vi skal helt op i en 1.200, før det kan køre alt det gøjl, jeg har sat til. men ja, det er sådan nogle små ting, jeg lige går og tænker lidt over i øjeblikket. Men ja. Jeg har forbestilt The Crew, og jeg regner med at være en af de første danske YouTubere. Og jeg siger første i sådan, altså gåsøjne, fordi at jeg bliver sgu nok ikke lige den første alligevel. Men jeg forsøger at blive en af de første, der vil lægge et afsnit op, episode, hvad fanden vi nu vil kalde det, af The Crew. Så ja. Jeg har ikke installeret spillet nu, fordi at normalt, når der er sådan et spil, der kan forudbestilles, så kan man jo forudbestille det, og 5 dage før man så kan spille det, der kan man få lov at installere det. Og så når man så kan, hvad hedder det, når spillet ligesom bliver releaset, så kan man, hvad hedder det, komme direkte ind i spillet med det samme, så man ikke skal sådan vente på at installere og alt det der pisse der. Men ja, jeg har ikke installeret spillet nu, så det. Så der er nogle spil der, I kan glæde jer til, og jeg glæder mig helt vanvittigt i forvejen, så ja, det bliver sgu meget hyggeligt.
Jeg mangler nok fjendens flag, og så mangler jeg nok fjendens spider. Fu. Og i Assassin's Creed Unity, det nye der kommer, der hvad hedder det, der havde jeg hørt noget med, at det vil sige, jeg havde hørt det fra en person, som jeg går i ungdomsskolen med, at han, ja, han havde set, hørt et eller andet, whatever, at der skulle være endnu flere fede parkour skills med i, og jeg siger skills, fordi det kan jeg godt lide. Det, jeg ved godt, det er skills, men det lyder sjovt også. Det lyder sjovere, bedre, et eller andet, at sige skills. Men der skulle være endnu flere parkour skills med. Og endnu bedre, og endnu vildere, og endnu flere, og alt muligt. Det er, det bliver fedt. Det bliver veldig, veldig nice. Ham der Spider John, når han står dernede. Bare løb op på de der ræb der. You can't see me, but I can see you. So I will kill you. Come at me, come at me. Hej hej! Hvor langt fløj han egentlig væk? Han ligger derude. What the fuck? Nu bliver man bare sparket af helvede til en eller anden gut. Okay, jeg kan ikke rigtig se nogen personer. Nu klikker jeg bare. Splat. Nå, vi mangler lige 7 personer igen. Så det skynder vi os lige gøre. Slam, slam. Nå, okay. Og for øvrigt, så håber jeg virkelig, at I kunne overleve i går med, hvad hedder det? Mit fejlede, hvad hedder det, Titanfall. Det var fucking belastet, fordi jeg havde lige optaget 22 minutter sammen med Kasper og Morten. Og ja, så virker det satme engang. Wow. Lol, jeg kan lige, han stikker mig, og så giver han op. Nej, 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 okay, nej. Sådan, ja. Men jeg tænker umiddelbart, når jeg skal i gang med at optage Unity, så, hvad hedder det, så sætter jeg min optageboks til, og så får jeg mit grafikkort bare, altså så overclocker jeg grafikkortet, fordi der er så meget køling i min computer, så det burde sgu ikke være noget problem. Så overclocker det med, ved ikke, 25% eller 20%. Jeg har ikke så meget forstand på overclocking, men jeg ved, der følger et overclock-program med til, så det burde godt kunne lade sig gøre, tænker jeg. Men anyway, så overclocker jeg grafikkortet, og får det til bare at køre fuld smadret. Og så, så må vi sgu se, om det kan trække Unity. Og så, hvad hedder det? Hvad fanden var det lige, jeg ville sige med det? Jo, så får jeg min optageboks til at optage det, i stedet for min computer skal bruge kraft på det, fordi så dør den fuldstændig. Det er sådan umiddelbart min plan. Hvis jeg på mystisk vis får sparet 6.000 op, så køber jeg et grafikkort og mine skærme der. Skærmene har jeg har længe overvejet det, men samtidig så er jeg også bare sådan, at de koster altså 3.500. Så og når jeg siger de, så er det fordi, jeg har to skærme, og jeg går altså ikke ned. Altså, ja, fordi jeg skal have en ny skærm, så går jeg altså ikke ned i antal. Så må jeg sgu betale prisen. Og jeg har så fundet nogle fede skærme, altså med alt det, det skal have. Det har en smal ramme, det er fuld HD, og det er 144 Hz. Til 1.800 kroner inden på komplet, hvis der er nogen af jer, der skulle være interesseret. Der er nogle, jeg tror, hvis der er tre skærme eller sådan noget, der koster 1.800 og har de egenskaber. Og jeg har så umiddelbart valgt dem, der hedder Acer. Tror nok. Er det ikke Acer? Jo, det tror jeg nok. Fordi dem, Asus, de koster 2.000, og de kaster det samme, de bare lidt pænere i foden og sådan noget der. De der Acer, de er sådan lidt store i foden, så jeg er ikke fast besluttet på, at det skal være dem, men det er sådan umiddelbart dem, jeg lige tænker. Ja. Gider du godt at skrive helvede til din John? Elsker, når man bare nedslagter folkene. Hey, hey. Au. That's hurt, you little shit. Bryd for sig. Og så nakker vi ham. Vi nakker ham. Kom on. Dø ham. Dø den. Sådan der. Vi dø den. Au. What the fuck. Så røg han ud over. Fedt. 8, 5, 3, 1. Nej, det virkede ikke. Jeg havde håbet på, hvis jeg talte hurtigt, så gik det også hurtigere. Nå, kom on.
Og så løber vi. Run. Hey, hey. Nå, du kører ikke noget. Kedeligt. Dø med dig. Dø med dig. Dø den. Fu. Af med hovedet. Godt. Hvad er den der? Au for helvede. Hakker du mig? Du hakker. For øvrigt, så er det faktisk min fødselsdag på... Hvad fanden er det? Ja, den 15. november. Men det er så på lørdag i næste uge, tror jeg nok der. Det er det nok, Magnus. Og der skal vi så ud med nogle af mine venner der. Så skal vi ud og køre go-kart. Det bliver fandme sjovt. Og hvad hedder det? Mangler jeg også jer? Yeah. Oh god. Og så skal vi hjem til mig bagefter. Og så skal vi bare se en eller anden hyggelig film. Jeg ved ikke, jeg har ikke 100% besluttet mig for, hvad det skal være endnu, men det kan I jo lige skrive ned i kommentarerne, hvis I har en god film, at vi skal se. Ikke fordi I lige kommer til at se det, men hvis I har erfaringer med, at en film er meget, meget god, så må I da gerne foreslå den. Så kunne det da være, at vi kunne se den. Ja. Så, ja. Så skal jeg Kasper herhjemme bagefter. Altså, så tager de andre hjem der om natten der på et eller andet tidspunkt. Så bliver Kasper til næste dag, og så skal vi ellers bare game og optage og alt muligt andet. Og det er så kaspersmin.dornos.dk. Der ligger et link til ham ned i beskrivelsen. Ja, det satte jeg på, jeg husker. Ellers så må I gå ind på vi har subscribet til. Fordi der ved jeg nemlig, at vi har subscribet til hans kanal. Og for øvrigt, så er jeg fuldstændig lost på tiden, så jeg tjekker lige. Okay, sådan der. Shit. Fuck. Ja, vi har lige en 2-3 minutter her. Og så fuck. Ja, det er. Shit. Hvad fanden er det for et helvede sport i? Skyd. Hvad fanden? Det er sgu da ikke rimeligt. Skyd. Skyd for helvede, skyd! Der døde jeg sådan lige lidt indvendigt der. Det gjorde jeg. For dævland dulland da. Jeg nakker dem altså lige, så vender jeg tilbage, og så opgraderer vi, så vi kan få, de bedste drejekanoner. Så jeg pauser her, og så vender vi tilbage lige om et minut, når jeg lige har nakket ham her, John. Så et øjeblik. Okay, sådan der. Så har jeg fået flækket ham. Det tog faktisk lidt tid, fordi jeg skulle både nakke mændene, flaget, krudt, tønder og spider. Så det tog lige lidt tid at få nakket dem alle sammen. Nå, drejekanoner styrke, 15.400 stykker jern. Dette selv gyldne drejekanoner lavede alling, hvor det utrolig store mængder præcis skade. Hold shift nede for at ødelægge adskillige svage punkter i streg. Det vil sige i streg. Så jeg skal bare holde den nede, og så siger det du. Og så er alle sammen døde. Det er så fedt. Og nu er det købt. Læg lige mærke til at stå gyldne drejekanoner. Ikke bare drejekanoner. Gyldne. Ja, det skal være psyko. Skal det? Det er sådan mortkover. Pis. Hvad havde jeg faktisk jern til? Nå, den køber jeg senere. Så tror jeg lige, jeg tager den her. Bare for at det skal se sådan nice ud med sådan en... Den der rambuk her. Den her rambuk, klokke. Wow. Guld rambuk, hold da kæft. Ammunition. Oh, ikke den der. Ammunition. Tung skyds. Og så nu hvor vi har alting i guld, skal vi så ikke også, hvad hedder det, lave skibet lidt pænt. Nu hvor vi har tingene til det. Yes. Som en galionsfigur. Det skal være et eller andet guldagtigt. Man kunne have den her, eller man kunne... Nej, den er ikke guld. Nej, den er heller ikke guld. Nå. Jamen, så kan det kun være den her. sejlene. Jeg har... Hvordan fuck fungerer det her? Nå, vi tager lige roerne først. det her, eller det her, eller det her, eller det her. Så tænker jeg umiddelbart det her. Det er sådan mest guldagtigt. Ja, jeg skal gøre det. Og så nogle sejl. Der er diamantsejl. Det er guld. Det kunne jo rimelig godt være. Det er hvidt med guld. Jeg tager den med.
Sådan der. Look at this. Forgyldte sejl, guldkanoner, guldpanser, gulddrejekanoner, everything is gold. Oh my god, det her, det er voldeligt. Det er, de er sgu da ikke ret guldagtige. Hvad snakker de om? Det her er ikke guld. Var! Jeg klager til kommunen. Nå, men jeg vil bare spille lidt videre, så ses vi jo bare i næste episode af noget random spil, jeg lige finder på. Find HMS Courage. Ja, ja, Courage, jeg ved det ikke. Ja, så så håber jeg, at I ser med i næste episode af noget spil. Ah, det ser sgu godt ud, det gør det. Egentlig ikke, det ser faktisk ret hæsligt ud. Nå. Men gyldne sejl, gyldne kanoner, gylden panser. Ja, det kan sgu næsten ikke blive bedre. Det er... This is OP. This is OP, ja. Det er for vildt den engelsk. Sådan der, ja. Nå, tak fordi du så meget. Vi ses i klart næste episode af noget random gaming. Hvad end det nu bliver. Vi ses. Hej hej.